Jeg mener det, Sker når der vi kommer hjem, til? ikke? Nej, klokken er jo nok over 12, ikke? Fuck, hvor er I dumme! Har jeg stålet umærlig nu? Gør du De må lige have fejl på den der. Jeg er ikke skæv, Sissel, det er okay at ryge. Jeg har lige prøvet at ryge en smøger endda. Jeg dømmer ikke. Lad være. Sissel. Du kender Henry Base og Gulle Arndt, ikke? Hey, Gulle er vores mate. gør du De må lige have fejl på den der. Gør du så ikke med Helena også? Gulle, Elmer? Jo. Hirsing og Anne Rolskov og Marie Rolskov. Hallo. De er mine mates. Er du bedste venner med Mathilde Jensen? Nej, jeg var, men vi blev uvenner. Piger, jeg går i klasse med dem. Jeg holder røv! Åh, men nej. Det går nok, det her. Og i morgen, det er rent faktisk mandag, så jeg synes bare lige, du burde tage dig sammen og ikke håndtere. Det er søndag i morgen, så. Nej, klokken er jo nok over 12, ikke? Gider du godt lade være med den der fucking vise? Jeg får det allerede. Hvad? Jeg drukker alle mange greaser skat. Hej, Signe! Piger, det er nok... Jørgen! Sker der, G? Ej, det er så irriterende der. Altså, du kan ikke bruge den samme disk flere gange. Sker der, G? Luk røven begge to, seriøst! Godnat, G. Du er ikke så langt med det der, okay? Du ringer, og så kommer jeg videre i livet for helvede. Jeg har ikke ringet til hende nu. Du skal nok låse op og ringe til hende, ikke også? Den er lukket. Sker der, G? Kan du stå og sige, at der er filmer på her? Hey, G! G, slap nu af! Ah! Kan der bare filmer på det? Jeg har lige oplevet noget. Jeg har fucking urinproblemer af det her, okay? Jeg får blærebetændelse. Får du blærebetændelse? Blærebetændelse. Hvad er det? Kan du beskrive det? Beskriv dine følelser! Du kan huske mit navn! Nej, jeg mener det nej. Shit, man! Hey! Pernille! Kender du Marie Kushner? Ja, jeg gør for fanden. Og Albertine? Ej, hvor fanden kender du Albertine fra? Hun synes, jeg er for nøgen lækker eller sådan noget. Eller sådan noget. Du er slet ikke sikker, vel? Jeg kender hende fra toget. Jeg føler som en hver dag i toget. Sammen med Henrik og Gulle. Ej, du er virkelig væk. Du er sammen med Henrik og Gulle. Jeg har virkelig... Hvad har I taget? Krokodille! Nej, så dør du! Stop nu af, G. Det er bare for sjov, altså. G! Fuck, hvor er I dumme! Er vi Lad dumme? være, lad være. Lad nu være, for fanden. Af, vi er på postbuddet. G! Har jeg stålet umærlig nu? Er det? Ja! Ja, mand! Heller, drop nu den der word, ligesom med Anne-Sophie Gilov. Hvad? Du kom af med sammen med vitaminer, du skal Kan forbi. Jeg får blærebetændelse. Pernille, jeg har allerede blærebetændelse, tror jeg, min blære. Var det ikke vildt, hvordan ikke lader med, man tisser glas? Prøv at høre, min blære størrelse er sådan en ært, okay? Ej, det er min også tisser. En ært, den er fucking lille jo. Jeg ved, det er en anden ært, der er så stor, bare skud. Hav er jeg ikke. Gider ikke, du fucker af den her bil til dig slår. Start nu af, G. Okay, G. Fucking ikke os, der holder fest! Du er blevet smidt! Lad være! Nej, lad være! Du fucker mig til. Du kommer aldrig til at køre til min. Du råber en til gang igen. Jeg lover dig. Nu får jeg fuldstændig ud. Hvad? Kom herover til mig.
pisser du Glasgow? Nej, det er kun som der blærebetændelse. Jeg er ikke blærebetændelse endnu. Jeg går over til hende, mand. Jeg mener det, hva'? Sixten og Markus og Zacharias går væk. Markus er her ikke engang. Nej, okay. Du er så skæv, Sitte. Jeg er ikke skæv. Shit, mand. Vi skal nok ikke blive hentet om en fucking halv time. Hvis vi venter om en halv time, så får jeg kræfter med blærebetændelse. Så siger jeg Glasgow i morgen. Vi bliver hentet om fucking 10 minutter. Vi bliver hentet kl. 3. Hvad er klokken nu? Du har ligesom slået min telefon fra, ikke? Så jeg kan ikke se det. Isa? Sixten? Ja. Sixten, hvad er klokken nu? Sker det, G? Sixten går lige nu. Det... Cecilia! Nej, du er overhovedet ikke fuld, G. Jeg går i klasse med ham. Jeg er ikke fuld med ham. Du er ligesom en antilope i løbetid, og vi håndterer det. Hun bliver jo rigtig ked af det, når I Siger, jeg vil nok... Jeg mener det. Sker der? Hvorfor er du så sur, G? Hvorfor så... Du kan allerede nu se næste afsnit af Paradise Hotel. Klik